For at lave min magiske ring, tager jeg mit garn og snurrer det en gang rundt om mine fingre. Jeg har den korte ende her og den lange ende ned. Så går jeg ind og fanger den lange ende inden fra den loop, jeg lige har lavet. Henter den ned her. Og igen tager fat i den lange snor og kører ind igennem her. Så kan man lige gøre den lidt mindre for at have bedre kontrol over arbejdet. Herfra laver jeg fastmasker ind i den loop, jeg lige har lavet. Dem laver jeg 6 af. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der kan man så lige tage sit arbejde, når det er gjort, og rette det ud. Så det ligger her. Lige at rette det ud, så det sidder eller ligger pænt. Den korte snor trækker man lige ud af ringen og trækker til. Og bliver vi med at trække. Kan man lige stramme til. Så har man den magiske ring. Hvis man vil arbejde videre, hvilket man som regel gør, så laver du fastmasker rundt i de forskellige.